Åh, mand. Ja, det er ikke så godt, men altså, jeg bliver altså nødt til at komme i gang med at lave nogle videoer igen. Åh, jeg skal lyse. Tju! Åh, ja. Jeg må hellere komme i gang med at lave nogle videoer. Men inden vi skal lave en video, så skal jeg lige hurtigt have en toast, så smænger noget kød op på panden der. Og så tager vi lige et karpet, imens kødet det steger. Kødet ser færdigt ud. Åh, det ser godt ud. Det er en god toast der. Nu er jeg klar til at optage videoen. Hvad så alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til endnu en ny video. Yeah, vi sidder inde på Tromors, og jeg håber, I kunne lide den lille sjove, hvad skal man sige, intro til den her video her, med at jeg lige var lidt syg, så fik jeg lige noget at spise, og så var klar til at uploade en video her, eller optage en video her. Jeg håber, I kunne lide den. Det er en, jeg optog sammen med Max, min lillebror her, hvor han lige styrer min mand, og så var jeg lige hoppet over på min Smurf-account, og så sad vi lige optog den inde på Freakyvilles Hop, i et af de huse derude i hoppen til friheden. Det var lidt sjovt. Så der lånte vi lidt det hus, vi havde ikke nogen andre server, hvor vi kunne optage det på. Men det var fint nok, det var sgu meget sjovt, og jeg håber, I kunne lide den, fordi at, jeg tænkte, nu har jeg ikke fået op til lang tid, skal jeg lige prøve at gøre det lidt specielt nu, når jeg lige får, ligesom, lige kommer i gang igen her. Og jo, folkens, jeg er virkelig glad for jeres søde beskeder. Jeg har fået så mange søde beskeder, og prøv at, det gør mig så glad, at I støtter mig så meget, altså. Jeg har jo lige været igennem det lille sygdomsforløb her, og jeg begynder faktisk at have det rimelig godt igen, så derfor vil jeg optage nogle videoer. Det er det første, jeg tænkte på, da jeg bare vågnede i morges, bare, og jeg har det sgu da meget godt i dag. Ved du hvad, så skal jeg optage nogle videoer, når jeg kommer hjem fra skole, eller ikke videoer, bare en video. Fedt, altså, der skal også laves lektier og så videre, ja, I ved det. Men det er bare mega fedt at kunne optage nogle videoer igen, og så starter jeg ud med noget Troll Wars, fordi det er det eneste, jeg kunne tænke på, at jeg vil optage. Fordi Troll Wars, det er altså min yndlingsserie, sammen med Mr. Spyplant. Vi har det altså rimelig grineren henne, og jeg ved ikke hvorfor, der er kommet noget mærkelig musik, men det kan vi kigge på lige om lidt. Lige inden vi prøver at finde ud af, hvad det er for noget musik der, så vil jeg altså bare lige nævne, at det er sådan, at her på, hvad skal vi sige, det bliver lørdag, at her i morgen efter den her video, det er dagen efter den her video, så om morgenen der, eller ikke om morgenen, sådan klokken 1, altså 13, der kommer jeg til at skulle livestream. Og det kunne altså være hyggeligt, hvis I kom ind og så med. Det bliver inden for den der universe, der I kan huske, hvis I har set med på nogle af mine tidlige livestreams. Vi kommer til at skulle spille derinde, der er kommet noget opdatering og sådan noget. Vi skal prøve at teste noget bandeopdatering til deres prison, som vi skal prøve at tjekke ud. Og så er det sådan noget med, at de har nogle tilbud på deres Minecraft og sådan noget, ja. Jeg ved ikke, det kan i hvert fald tjekke stream ud. Det vil i hvert fald være super hyggeligt, hvis I også kommer ind og så med der. Det kan i hvert fald være mega nice. Men jeg tænker, det er på tide, vi skal prøve at komme i gang med den her serie her. Og jeg har fundet ud af vores armor, det kan noget mega fantastisk nu. Prøv at lægge mærke til, hvor hurtigt vi kan flyve, når jeg bouncer sådan rundt. Læg mærke til, det går super hurtigt. Flyver over, og så kan vi dobbeltklik flyve normalt. Og så går vi tilbage til det andet, hvor vi nærmest sådan glider på luften. Prøv at se, det går jo sindssygt hurtigt. Altså, det er rimelig smart. Og så når vi skal ned, så er det bare lige, whoop, woof, så bliver vi nærmest til. Hvad? Hvad er det for noget? What? Hvad sker der med min pickaxe? Den har også ændret sig lidt, fordi at jeg har brugt den meget. Den er tæt på at gå i stykker, men what's going on? Prøv at se, der kommer sådan nogle effekter. Jeg tror, den er blevet. Hvad er der sket? Lad os prøve at komme ned. Ja, okay. Lad os se her. Følg disse koordinater. Ej, hvad er det for noget? Nå, jeg er blevet pranked. Det er det, der er sket. Jeg tænker også, hvad er det for noget mærkelig musik? Lad os lige komme ind her. What? Okay. Prøv lige, kan vi ikke komme ind her? Nej, jeg kan slet ikke komme ind. Jeg skal virkelig komme op fra. Okay, vi kan her. Nej, det kan vi ikke. What? Ej, så skal jeg lave et hul her. Ej, hvor typisk, man. Og jeg vil bare lige ind og kigge. Hvad står der? Du kan måske høre lidt sød musik. Det var så lidt. Jeg kan godt høre noget sød musik. Eller, det er ikke så sød musik igen. Hvor er det henne? Det er jo ikke bare ét sted, der går musik, hvor det er flere steder.
Hvad står der? Hvis du vil have dine kister tilbage, skal du bare tage sværdet og lægge det i din personlige crafting grid. 2x2, og et item vil komme frem. Tag dette item og læg det i kisten i mit hus, og du får din kiste tilbage. Nå, okay, jeg kan ikke mine det her. What? Han har fået et eller andet sindssygt OP noget. I kan se, jeg kan mine det her, men jeg kan ikke mine alt andet. Lad os se, han har gjort det rimelig grundigt. Hey, hvad er det her? Note 13. Men vi siger, der er 12 andre. Men vi fjerner den her redstone blok. Sådan der. Stop. Musik. Pause. Ej, og det fortsætter der musik. Er der mere her? Ja, der er mere her. Note, hvad er det her? Note 0. Sådan der. Der er stadig mere musik, men det må vi ikke tage på et andet tidspunkt. I lægger måske mærke til, at hver en gang imellem, at der lige kommer et cut eller sådan noget, hvor jeg lige hvor der lige blevet sådan cuttet i 2 sekunder eller sådan. Men det er fordi, altså, jeg er jo ikke 100% sådan, du ved, frisk endnu. Jeg hoster stadig en lille smule, men det er ikke særlig meget, og en lille smule hoste, det skal ikke holde mig tilbage fra at optage en video. Så derfor vil der være en gang imellem et par cuts, men jeg tænker hellere lidt redigering i videoen end ingen videoer. Det kan jeg vel godt forstå. Men lad os se her. Vi har fået et svær her, og vi har fået nogle koordinater. Og der står det her svært, at skulle putte op i crafting grid. Det må være den her. Jeg har aldrig hørt crafting grid. Okay. Soul fragment. Hvad står der? Vi har mistet 10% liv nu. Okay. Ja. Og så har vi der koordinater. Lad os lige prøve at komme op. Sådan her. Lad os se her. Hvor skal vi hen? 682 og... Lad os se. 257. Lad os se. Prøv lige at vente. Det er X, Y, Z. Okay, vi skal se. X, det er, den skal ned på 600. Så skal vi... Oh, prøv lige ind. Vi skal den her vej her. Og, lad os se, så var det 82. Ja, så det her ned omkring normalhøjde. Og, lad os se, den sidste, det var plus. Jeg skal se, hvis vi går den her vej. Stiger den så ikke? Nej, hvad hvis vi går den her vej? Det var Z-koordinat, den skal vi til at stige. Hvordan gør vi det? Men så skal vi den her vej. Okay, prøv lige. Vi skal gå den her vej. Og den her. Okay, vent. Okay, ja, så fløj vi lidt den forkerte vej. Men vi prøver at flyve den her vej. Vi burde være hurtigt derovre, fordi der armer jeg. Det hjælper rimelig godt. Lad os se. 600 omkring her, og 267 på den anden koordinat. Lad os se. Vi er næsten derovre. Vi er ved at være fremme, og jeg kan spotte noget. Lad os se. Jeg tør næsten ikke at lande, hvis nu skulle være en trap. Kan vi læse det her farvesten af, uden jeg lander? Prøv at vente, lige inden vi lander, ser det her suspicious ud. Det er altså meget mærkeligt, den måde, han ligesom lige har gravet det hele ud. Og der er et hul ned der. Okay, lad os læse her. Hvis står der hop, læg dine ting, hvis du ikke vil miste dem. Vent. Så jeg skal putte mine ting her i. Fordi jeg skal være bange for at miste dem. Okay, lad os se. Jeg vil i hvert fald ikke miste mit arme og så videre. Lad os se, lidt mad. Fakler. Og hvad siger pinden. Vi skal have pinden med. Hvis nu der er noget. Hvad? Hvad er meningen med det her? Der er glas her. Kan jeg komme igennem det? Okay, ja det. Hvad er det? Held og lykke med at komme op. Nej, jeg skulle ikke have lagt mine ting fra mig. Ej, hvor dumt. Ej, vent, nu er vi trapped hernede. Kan vi ikke komme igennem her? Lad os se her. Kan vi det? Så. Åh oh, nej. Nej, vi dør. No. Åh, vi dør. Kom. Lige falder det sidste. Dun. Dun. Okay, men dør godt nok langsomt. Så nu kaster vi vores ting. Så. Og der var stjerner og alt muligt. Okay. Fedt. Jeg kan bare ikke se, hvad det hjælper det her. Fordi vi, nu ved vi jo ikke, hvordan filen vi lige får... fat i, jeg skal tænke mig om vores kister, fordi det fik vi ikke noget svar på. Så der er kun det, der skilt derover. Åh oh, nej, og der er masser af monster. Ved du, folk jeg bliver nødt til at løbe derover, og så vil jeg lige se om, eller ved du, så vil jeg lige vende tilbage, når jeg har fået vores ting igen fra den kiste der. Jeg er kommet herover i et stykke, og jeg siger, at det var ikke nemt. Det var rimelig hardcore at skulle løbe så langt. Men jeg overlevede, som I kan se. Og en ting, jeg lagde mærke til, det er, prøv at se, der er en masse folk, der hedder Jeb underscore. Og jeg tænker bare, what? Fordi, altså, læg mærke til. Se, formen skulle ikke lige løbe væk. Prøv at se. Okay, det er som om, når jeg går tættere på det, så bliver det væk. Prøv at se, det hedder Jeb underscore, så det vil sige, det er sådan en regnbue fort. Det synes jeg er rimelig sjovt.
Jeg vil sige, der var et mere. Der var et der. Var der ikke også et herovre? Så er jeg ikke et. Nej. Det kan godt være, jeg ikke gjorde det. Så vi kan lige flække dem her. Sådan der. Væk med jer. Også jer små dyr her. I sådan nogle, der var ved at smadre mig, da jeg var helt noob i starten. Men nu er det mig, der er bare OP og har det gode svær. Sådan der. Du kan også lige dykke. Åh, vent. Han blev ikke engang one-shot om der. Du kan have mange hjerter. Vent. To slag ikke nok. Kom nu. Okay, der er lidt serverlæg. Tre slag skulle han hele vejen af. Men, jeg skal nu, kan jeg ikke svæve? Jo. Okay, jeg lagde mærke til her. Prøv at se, man ryger ned her igennem, og så har vi hele det her sted her. Altså, hvad skal der ske? Prøv at se, der er jo intet, og der er ingen skilte, og jeg var faktisk lige hurtigt inde og tjekke den her gang her. Og altså, det viser ingenting. Men så var det sådan, at hvis man flyver hele vejen op, okay, hvis jeg lige svæver sådan på den gode måde her. Sådan der. Lad os se, vi svæver lige her. Okay, nu flyver vi lige normalt. Se, nu kommer vi herhen. Sådan der. Okay, nej. Okay, nu skal jeg lige være med at falde igennem. Op her. Og kanten der. I kan se, så når man kommer op, så er der jo resten af den her ting her, som han ligesom har løftet op. Det her. Og lad os se her. Det kan være, at vi kan finde svar op på toppen af det her. Eller hvad? Seriøst. Er der virkelig intet her? Der er noget jade, vi kan tage. Ikke det bedste i verden, men altså jade, det er godt. Men altså, det er okay. Så vent. Der er intet, når man kommer herop, eller hvad? Så vi kan lige få lava ind til at flyde ned, bare lige for sjov. Ej, det er en dårlig dag, så begynder det at lag. Sådan her, ved du. Prøv lige vent. Det er også lidt server lag foran. Okay. Spændende, så... Ja, jeg føler mig faktisk rimelig hårdt pranked. Hvad gør vi nu, fordi... Han har ikke givet os nogen sådan stikord, eller nogen sådan hints til, hvad vi skal gøre nu i forhold til vores kiste. Altså lige nu, der er vi altså lidt på barbånd. Det er altså ikke for godt det her, fordi at, nu står vi lige tilbage med, at vi kan få sådan fat i vores kiste. Og ja, der var vores gamle prank der, med de der spikes der. Det var ikke, kan jeg godt huske, det var egentlig det første, vi lavede. Men ja, nu står vi lidt tilbage, og jeg kan se, at han har fået bygget en, hvad hedder det, en professor-terning. Nej, det er nok ikke. I hvert fald en anden terning. I kender nok de der professor-terninger. Det der med hver sin side har en farve. Det ligner lidt sådan en. Bare kun med 2x2 og ikke 3x3. Nå, lad os se her. Vores slik stok af land her. Åh, vent. Put item lige her. Den her. Skal den lige der? Put item lige her. Hvad er det for et item? Jeg siger, det er vores skilte, det her. Item. Er der, jeg tror, der er et skilt, vi har misset hen ved vores base. Jeg prøver lige at flytte hen. Et item. Hvad med op i huset her? Hvad med ovenpå her? Nope. Ikke umiddelbart. Kom og flytte hurtigt ned, sådan her. Bum, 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 bum. Item. Jeg ved godt, du kan gøre en portal. Ja, det er en gammel, det her. Det der med portalen. Åh, hvad er det her? Der er kommet sådan nogle chance groups. Og de har fået sådan noget Halloween-tema. Okay, lad os lige... Altså, jeg tror faktisk, nogen for sidst. Men er de blevet til Halloween-tema? Fordi de er ved at blive Halloween? Det tror jeg faktisk, den er blevet opdateret med den her. Kom nu. Dude, kan du... Hvad? Nej! Det er løgn. Inventory bomb. Prøv den. Vores armor. Vent. Hvad? Hvad med alt det, vi havde? Nå, det ligger dernede. Åh, jeg skulle lige så sige, what is going on her, mand? For jeg tror lige, vi har mistet alle vores armor, men det ligger bare på jorden lige herovre. Ej, mand. Sikken dum, eller sikken uheldig, vi er. Det er sådan en dum Halloween cube, det der. Vi skal lige kaste det hele op. Sådan der. Og så tager vi lige vores eget stuff her. Sådan der. På med vores armor. Vi skal lige have vores tools i rækkefølge. Og vi har noget mad, sådan der. Lad os se dig. Vi tager lige hurtigt dig også. Sådan der. Skal ingen noget? Kom nu. Ej, det er løgn. String. Seriøst. Prøv at vi er alt for uheldige. Prøv at se på space. Fuldkommen ribbet nu, man. Brug af det der string. Men vi bliver nødt til at finde ud af, hvad det var for noget med et item. Bliver der nævnt noget herinde? Ja, vi kan åbne vores dør. Lad os se. Ikke noget der. Vi får at vide det med musikken. Musikken, det er rimelig troll. Lad os se, der står, og et item vil komme frem til, det item er at lægge det i kisten i mit hus, og du vil få din kiste tilbage. Okay, jamen altså, vi har lagt, hvad hedder det? Nå ja, det er rigtigt, vi har lagt et item der nu,
Men det var jo bare det der... Hvad kalder man det? Hvad var det overhovedet? En eller anden soul-ting. Soul Fragment, Owner Fist Dame. Men kan han bruge den her til noget? Hvad hvis... Vent. Nå, nu brugte jeg den i. Oh, jeg fik liv tilbage. Vent. Så det vil sige, at med sådan en Soul Fragment der, så vil han kunne tage vores liv og bruge det selv sådan for endnu flere hjerter. Okay. Prøv nu kommer vi til at ødelægge den. Kan vi ikke lige søge Soul Fragment? Soul... Kom. Se, der skal vi bruge sådan en svær der, og for at få sådan en svær... Unstable Ingot. Og Obsidian, hvordan får man Unstable Ingot? Okay. Hvor filen... Okay, ved du, fucking, jeg bliver lige hurtigt nødt til at lige google, fordi jeg har ingen anelse om, hvordan vi får fat i sådan en. Jeg er tilbage igen, og jeg havde jo ikke helt styr på, hvordan det der Unstable Ingot lige fungerede, så... Jeg må bruge den kære Google og lige spørge den og lige sige, hvordan fin får jeg lige sådan svær her, så jeg kan få lov til at lave sådan en demmer der. Og det var faktisk okay svært. Okay, de her blocks, de virker lige lidt mærkelige. Nå. What? Crashede? No. Nej! Det er løgn! Den crashede serveren. No! Men folkens, det er ikke helt fair, det Mr. Spyblander har ikke gjort. Fordi at vi skal altså gøre et eller andet tilbage igen. Og det er der, hvor I kommer ind i billedet. Jeg har nogle idéer, men jeg kan ikke helt få dem til at virke. Så jeg har faktisk ikke rigtig igen nogle pranks, vi kan komme op med. Så jeg får brug for lidt af jeres hjælp, hvis en af jer kan komme med en fantastisk prank-idé. Så vi kan bruge på Mr. Spyman. Så tager jeg idéen op på skærmen, og så viser hvem der skrev den. Og så får den person ligesom lige credits for det. Og så tak til den person, og alt muligt, så får personen en shoutout og sådan noget. Fordi jeg skal bruge nogle gode idéer til en prank til Mr. Spyblen. For jeg vil gerne sådan rigtig en gang for alle lave en kæmpe prank. Altså nu har han gemt min kister, og det er bare sådan, ja, han har gemt min kister. Men vi skal prøve at gøre et eller andet sindssygt, og der skal jeg bruge jeres hjælp til at komme på en sjov dag. Men folkens, jeg vil runde den her video af nu. Jeg vil sige tak til alle jer, der har set med på den video. Husk at smide et like og skrive en kommentar. Og hvis I ikke allerede følger kanalen, så husk at trykke subscribe. Og ellers ses vi bare i næste video. Hej hej!